Tak. Taliban er en islamistisk bevægelse, som styrede det meste af Afghanistan fra ca. 1996 til 2001. Ja, danskerne de opholder sig i Camp Price, Kinan og Armadillo og Camp Bastion. Vi klipper det ud. Ja, hvad hedder det? Vi har cirka haft 750 danskere i de farligste steder i Afghanistan, og vi har brugt måske 11,4 milliarder på våben, udstyr og ekstra andet. Ja, Danmark hjælper på grund af, at vi får hjælp, hvis der kommer terror i vores land, og vores land er meget lille, så vil vi gerne have noget hjælp. Så man kan sådan sige, at det er hjælp til selvhjælp. Og tak. Tilbage til dig, Kenneth.